store problem, den hellige privatbilisme, er der næsten ingen, der tør røre. Men vi prøver faktisk på det, specielt her fra den grønne gruppe, som er parlamentets SF. Vi skal sørge for, at bilerne er meget, meget mere effektive. Vi vil over til i højere grad have elektriske biler. Og så vil vi faktisk have færre af dem. Vi vil have folk til at bruge det kollektive trafik og cyklerne.